Vores forsøg hedder heptans reaktion med dibroen, og til at starte med vil vi godt forklare vores formål. Og formålet med vores forsøg er at vise, at heptan under bestemte forhold kan skabe en reaktion med broen. Formålet er endvidere at fastlægge et af reaktionsprodukterne. Og så til vores teori. Og inden for kemi, der skelner man grundlæggende mellem de fysiske og de kemiske egenskaber. De kemiske vedrører kemiske reaktioner med stoffet, altså en omdannelse af stoffet til andre stoffer. Hvorimod de fysiske egenskaber omhandler stoffets smeltepunkt, kogepunkt, opløselighedsforhold og densititet. I vores rapport der indebærer en viden om alkanernes kemiske egenskab, der bunder i det faktum, at de er reaktionstræge, hvilket vil sige, at de ikke er reaktionsvillige. Dette er tilfældet, da alkanerne er opbygget af enkeltbindinger og derfor ligeledes betegnes som værende mættede. De kan dog ved høje temperaturer eller under medvirkning af lys tvinges til at reagere med henholdsvis fuldstændig forbrænding, hvor alkanen og O2 bliver til H2O og CO2, eller ved en substitutionsreaktion, hvor alkanen under medvirkning fra lys kan bringes til at reagere med diklor eller dibrom. Ved en substitutionsreaktion bliver et atom eller en atomgruppe udskiftet med et andet atom eller atomgruppe. Og så til vores materialer. Og vi har brugt små reagensglas i et stativ og små propper, en spatel, engangspipette, heptan, brunvand, sølvnitrat og universel indikatorpapir. Og nu til udførelsen. I de to små reagensglas, der kalder vi det ene for reagensglas 1 og det andet for nummer 2. I hver af dem, der propper vi 10 dråber dibromopløsning i og 15 dråber heptan i. Og glasene de lukkes med en prop. Hver især så har stofferne en farve. Dibromopløsningen den er rød-orange, hvorimod heptan den er mere klar og gennemsigtig. Men blandingen derimod, den bliver rød-orange, og det bliver sådan så, at blandingen er delt i to forskellige faser. Den øverste del, den er klar, hvorimod den nederste, den er mere mørk og sådan rød-orange. Det polære vand, det ligger nederst, mens de upolære stoffer, dibrom og heptan, de blandes øverst, fordi de begge to er upolære. Reagensglassene de rystes nu. Og vores observation det har været, at blandingen stadig er delt i to faser, men den mørke farve den er nu øverst, og den lysegule farve er nu nederst. Reagensglas nummer 1 det stilles nu i et mørkt skab, og reagensglas nummer 2 det stilles nu på en tændt overhead projektor. Den nederste del den er stadig meget lysegul, hvorimod den øverste del den er klar. Og efter noget tid, så er vores observation, at der er sket en substitutionsreaktion, fordi en alkan har reageret med dibrom og lys. Nu der adskilles de to faser fra hinanden, sådan så at den øverste fase, heptanfasen, den suges op med en engangspipette, og den overføres til et rent reagensglas. Og nu der vil vi så undersøge vandfasen nærmere. Vi tilføjer nu et par dråber fra vandfasen på et universal indikatorpapir, og vores observation det er, at pH-værdien er 0, og det vil sige, at det er en syre. Nu tilsætter vi så nogle sølvnitratdråber, og vores observation er, at der bliver skabt bundfald. Nu kommer reagensglas 1 frem i lyset, og vores konklusion er på den, at der ikke er sket nogen observation, fordi at den stadig er delt i de to faser. Ja, og vores resultat er, at ved reagensglas 1 er der ikke sket nogen reaktion, hvorimod ved reagensglas 2 er der sket en substitutionsreaktion, fordi en alkan sammen med lys har reageret med dibrom. Til sidst har vi så vores resultatbehandling, og ved den første, der har vi fået spørgsmålet, hvilken type reaktion kan der i teorien ske mellem heptan og dibrom. Og der kan i teorien ske en substitutionsreaktion mellem heptan og dibrom, da en alkan
i det her tilfælde heptan, som også er C7H16, i samarbejde med dibrom og lys, kan reagere. Vores næste spørgsmål, det er, på hvilket sted i forsøget fik du bekræftet, at heptan og dibrom kan reagere. Det gør vi allerede, når reagensglasene de bliver rystet. Derfor er det bekræftet, at både BR og heptan er upolære stoffer, da de blandes i heptansfasen, som også er den øverste fase i reagensglasset. Så skal vi opskrive et muligt reaktionsskema med strukturformler for reaktionen mellem heptan og dibrom. Og det har vi fået gjort. Heptan det er som sagt C7H16, og derfor har vi startet med at tegne en kæde med 7 C'er, og så har vi så fyldt den ud med de 16 H'er, og det bliver så pludset med dibrom, som bliver skrevet BR-BR. Og det bliver så lavet om til via en substitutionsreaktion. 7 C'er, og så bliver der igen fyldt op med H'er, men det sidste H i kæden det er blevet udskiftet med et bromatom, og det bliver så med et af bromatomerne, og det andet bromatom det bliver så dannet med det H-atom, som vi har taget fra heptan, og det danner så bromsyre eller hydrogenbromid, som det også hedder. Vores 4 spørgsmål det lyder: stemmer dette reaktionsskema overens med din observation, da du undersøgte vandfasen med universal indikatorpapiret? Det kan man på en måde godt sige, den gør. Vi startede så med at undersøge elektronnegativiteten hos henholdsvis hydrogen og brom. Hydrogen den har en elektronegativitet på 2,1, mens brom har en på 2,8. Og når man så minuser 2,8 med 2,1, så får man en elektronegativitet på 0,7. Og derfor så kan vi så konkludere, at HBr, eller hydrogenbromid, er et polært stof. Og da vand også er et polært stof, så kan de så blande sammen med vores syre, HBr. Og da vi på vores universel indikatorpapir kunne konkludere, at der var syre til stede i vandfasen, så kan vi så konkludere, at den her substitutionsreaktion den har fundet sted, da vores indikatorpapir sagde, at pH-værdien var sur. Vores 5. spørgsmål det lyder: kommenter på den observation du gjorde, da du tilsatte AgNO3 opløsningen til vandfasen, eller da du tilsatte sølvnitrat til vandfasen. Og der kunne vi så komme ud ved det her reaktionsskema, som er opskrevet, og konkludere, at det er tungt opløseligt, eller der er bundfald, fordi at AgBr er tungt opløseligt. Yes. Vores 6. spørgsmål lyder: på kommenter på forskellen mellem det reagensglas, du satte på OH-projektoren, og det reagensglas, du satte, eller det, der stod i mørket. Og reagensglas 2, det kan lave en substitutionsreaktion, da den modtager lys, og hvorimod glasset inde i skabet, inde i mørket, det modtager ikke lys, og det kan derfor ikke reagere. Og så til vores diskussion, og der har vi nogle fejlkilder, som eksempelvis kunne være upræcise målinger, hvilket så vil resultere i upræcise resultater. Og en anden fejlkilde, det kunne også være, at der ikke var helt mørkt inde i det skab, hvor at reagensglas 1 skulle stå, eller også så kunne det være, at der ikke var nok lys der, hvor reagensglas 2 det stod. Og en anden fejlkilde, det kunne være, at der var en upræcis opsusning af heptanfasen. Og så da vi skulle ryste blandingen i begyndelsen af forsøget, så kunne det også være, at til at starte med, hvor vi ikke måtte ryste, at det så blev rystet lidt. Eller også kunne det være, at det ikke blev rystet nok, da vi skulle ryste. Yes, og så til vores konklusion. Og vi kan ud fra vores ovenstående forsøg konkludere, at der er en substitutionsreaktion, har fundet sted i reagensglas 2, da en alkan har reageret med brom og dibrom og sollys. Dette kan vi på baggrund af vores undersøgelse af vandfasen, da denne viste en blanding mellem de to polære stoffer.
syren HBr, der er et produkt fra substitutionsreaktionen og vand. Vi kan endvidere konkludere, at en substitutionsreaktion grundet lysmangel ikke har fundet sted i reagensglas 1. Afslutningsvis kan vi på baggrund af forsøget konkludere, at alkaner kan udføre en substitutionsreaktion, når de udsendes for sollys kombineret med stoffet dibrom.